Ja. Prøv at se her. Nej, står hun og spiser din kage. Vil du også smage? Nej. Er I sikker på, at det er godt for, at man kan spise det? Nej. Han har aldrig fået sådan med. Hvad smag? Det er da bedre at spise med fingrene. Jeg ind i munden på mig. Jeg skal ikke spise det der. Jeg skal ikke spise Så ind i munden med det, Miguel. Dygtig. Nej. Ja, du er dygtig. Nej, jeg skal ikke spise det. Kan jeg ikke lide. Du er dygtig, Michael. Hvor er du sød. Ja, fingrene er et så. Der ligger ikke ret meget rundt. Sara og Rune, de kunne altså godt finde ud af at stikke hovedet ned i og slikke på det, der var i tallerkenen, da de var små. Ja, men den er ikke ligesom Sara og Rune. Der er nogen, der Vi kan da hjælpe ham lidt, kom. Nej. Lidt tage den op i ansigtet, smask. Nej. Ja. Ja, det skal ind i munden, Miguel. Du må gerne smage. Jeg tager lige den her. Og den vil jeg have. Rosen. Ja. Jeg ved ikke, om han kan tygge den egentlig. De har også stået til tørre længe, så de er hårde. Ja, de er sådan lige... Ja, det var godt. Det er god. Øj, det er godt, hva'? Skal der mere? Ja, det kan ikke. Det ligger til familien. Lige nede i løgneren med den. Det var Ricardos største fornøjelse. Det var at se bank med hinanden. Hvad skulle I egentlig bruge hagesmæk til tidligere? Den er en tavler. Det er så også mikro. Ej.